Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra Alien War Simon, der skriver: Hey Kasper, hvad laver du til daglig? Til daglig der, altså jeg laver ikke det vilde sådan rigtigt ellers andet end, at jeg en gang imellem lige er nede og arbejde jo og sådan noget. Men ellers så... Men det er jo kun, når jeg har lyst til, at jeg kommer derned og sådan noget, og de har sagt til mig, at vi har den der specielle aftale, hvor jeg kan komme derned, når jeg har lyst. Men ellers så sidder jeg jo på computeren og sådan noget, og så ja, der er jo ikke sådan, at jeg laver ikke sådan rigtig det vilde jo. Sådan, af samme venner og sådan noget, og så nogle gange, så jeg kan også godt finde på at cykle en tur eller sådan noget, og måske pimpe min cykel, sådan gejle den lidt op og sådan noget, men det er jo nok det, jeg laver stort set, sådan. Ellers, ja, sådan drikker kult, eller ikke kult, Monster kan jeg godt lide jo, men kult er fint nok, men jeg håber, du har svaret på de spørgsmål. Husk, du kan stille flere spørgsmål hernede, og du kan abonnere lige her, hvis du har lyst til det. Hej!